Tillykke. Du har lejet en autocamper fra Cruise America eller Cruise Canada, Nordamerikas foretrukne udlejningsfirma inden for autocamper. Startdatoen for dit store autocamper-eventyr nærmer sig sin begyndelse. Her har du nogle nyttige tip om, hvordan du bedst forbereder dig, og præcis hvad du kan forvente på dag 1. En vellykket turplanlægning starter på cruiseamerica.com, hvor du kan se vores orienteringsvideo ud at køre. Den dækker brug af operativsystemerne i autocamperen i detaljer og vil bidrage til at sikre, at alt forløber så let som muligt på afrejsedagen. Sørg for at klikke på Renters Ressourcer og på FAQ-afsnittet på hjemmesiden. Der findes en liste over ofte stillede spørgsmål, som du kan kigge igennem, plus nogle meget nyttige svar. Afhentning af din autocamper finder sted om eftermiddagen. Ring venligst dagen i forvejen for at lave en aftale. Hvis du har brug for transport til udlejningscentret, skal du blot bede om en liste over vores foretrukne transportleverandør. Den ansvarlige for leje autocamperen skal være til stede på tidspunktet, hvor køretøjet afhentes. Vær fyldt mindst 21 år og have et gyldigt kørekort og have et anerkendt kreditkort. Ekstra chauffør skal være til stede, når køretøjet afhentes, vær fyldt mindst 21 år og have et gyldigt kørekort. Før din afrejse viser en Cruise America ansat dig rundt i bilen og kontrollerer, at alt er funktionsdygtigt. Hvis du har brug for køkkenudstyr til autocamperen eller en personlig sengetøjs- og håndklædepakke, kan disse tilkøbes, inden du forlader udlejningscentret. Hvis du vil bruge trækanordningen, skal du underrette Cruise America i god tid inden afrejsetidspunktet, så passende foranstaltninger kan foretages. Dit køretøj er udstyret med tilslutning til alle typer MP3-afspillere, så glem ikke at medbringe noget musik og et ministik til turen. Før du kører, er det en god idé at pakke ud og anbringe dine ting i bilens opbevaringsrum. Hvis du afleverer køretøjet det samme sted, opbevarer vi gerne din kuffert gratis, indtil du vender tilbage. Sørg for, at kørestrækningen den første dag er planlagt hjemmefra og ikke at køre for langt. Det er en rigtig god idé at foretage en reservation på en campingplads på forhånd den første nat og være fremme inden mørkets frembrud. Husk, at du aldrig er alene, hvis du har spørgsmål. Du kan ringe til vores hotline 24 timer i døgnet og tale med en agent, eller kigge i vores Rentals Assistant Guide på cruiseamerica.com, som indeholder alt, hvad du har brug for at vide om betjeningen af en autocamper. cruiseamerica.com er også et godt hjælpeværktøj for at tjekke forskellige hvordan gør jeg videoer og andre nyttige oplysninger. For at hjælpe dig under rejsen, får du et lokalt kort med angivelse af de nærmeste tankstationer, supermarkeder, restauranter osv. Efter hvad vi håber vil blive en minderig rejseoplevelse, skal du returnere bilen. Hvis du følger de enkle retningslinjer, tager det kort tid at aflevere autocamperen. Sørg for, inden du forlader din endelige destination, at du har tømt affaldstankene helt. Autocamperen skal returneres med den samme mængde benzin som ved udrejsen, og propantanken skal også være fyldt op. Når du vender tilbage til udlejningscentret, skal du parkere i en af de tydeligt markerede parkeringspladser. Fjern eventuelt skrald fra autocamperen, kom det i de dertil anviste beholdere og sørg for, at det indvendige er rengjort og ryddeligt. Hvis det er nødvendigt, hjælper vi gerne med at arrangere transport fra udlejningscentret. På vegne af alle hos Cruise America og Cruise Canada håber vi, at du fik udbytte af denne instruktion. At vide, hvad du kan forvente dig på dag 1, er nøglen til at give din autocamper udlejningsoplevelse en fantastisk start. Så vi værdsætter din opmærksomhed. Rejs sikkert, og vi ser frem til at se dig snart.